I er tunet ind på Viva Vejle, det ultimative sted for Vejle Boldklub-entusiaster. Fra os til jer. Du lytter til Viva Vejle, en podcast fra fans til fans. Viva Vejle. For byen, for holdet, for historien. Mine damer og herrer, velkommen til podcasten Viva Vejle. Mit navn det er Henrik, og jeg vil være jeres vært i denne uge her. Jeg har med mig et fantastisk panel af 3 super veloplagte mennesker, der er klar til at snakke om VB her i en times tid. Så I lytter, I har noget, I kan tøje jer igennem, når I nu skal stille jeres VB-fix. Første person, vi har igennem her, min gode, trofaste, gamle ven. Velkommen til dig, Martin. Tak for det. Og The Young Gun David. Velkommen til, David. Mange tak. Og min talknuser Benjamin. Velkommen til. Mange tak. De her, og I kære lytter derude. Det er jo, jeg har en absolut glædelig nyhed til jer, som er helt fantastisk. Vi er ubesejret i nedrykningsspillet. Vi er det eneste hold, der ikke har fået et nederlag. Det hæfter jeg mig meget, meget, meget kraftigt ved, og jeg er meget glad for, at vi er i den situation. Jeg er stoppet med at kigge på tabellen. Det ser jeg ingen grund til, at vi gør længere. Så i stedet for, så skal vi kun snakke om alt det gode, men når det så er sagt, så skal vi jo lige høre, hvad det ellers er, vi har bydet ind på det her afsnit her i dag. Vi har nogle ugens nyheder, som vi lige skal igennem. Så har vi en diskussion omkring Randers-kampen, vi har været, som vi lige så her den anden dag. Så har vi en snak omkring banerne, hvordan det står til, da VB har fået lidt kritik udefra angående det. Og så afslutningsvis, så skal vi selvfølgelig lige have en snak omkring, at vi skal møde Fredericia mandag på udebane. Men når det er sagt, så skal det lige lyde en tak til vores sponsorer. Fyld dit fyr med omtanke. Klik ind på bredstenbiobrændsel.dk. Bredsten Biobrændsel. Når varme giver mening. Hos Estate Vejle er vi ikke bare mælere. Vi er fra byen, og vi kender den. Fra Vestbanevej til Roms Hule. Din by, din mægler, vores hold. Den første nyhed, som der kommer på tegnebrættet her, det er, at torsdag den 2. april, der stod U19-holdet for en uafgjort mod Silkeborg, og der var det faktisk i det 50. 20. minut, der scorer Hjalte Gitz. Og så tænker folk nok, Hjalte Gitz, hvor er det nu lige, vi har hørt det navn? Jo, han er jo den spiller, som faktisk for første gang var udtaget til kampen her mod Randers. Og jeg kan huske, at jeg så startopstillingen her til Randers-kampen, hvor jeg kiggede ned ad udskiftningsbælten, der skrev jeg i vores chat her på Viva Vejle, der skrev jeg, hvem pokker er Hjalte Gitz? Så var det heldigvis David, han var hurtig til at informere mig om, det er en U19-spiller, han er mega god, det skal nok blive godt der. Alright. Men desværre, vi endte i en 1-1'er, men det tyder på, at der er gode ting, og der er et fantastisk referat af kampen inde på Vejle Boldklubs hjemmeside. En anden ting angående Randers-kampen, selvom det ikke er Randers-kamp, vi snakker om, men det skal lige med i ugens nyheder, det var jo, at Nicolas Gammelgaard kom ind og fik debut med sine 17 år og 5 måneder. Og jeg tilvælger lige at spørge dig her, David. Lagde du noget mærke til specielt ved Gammelgaard, eller var det sådan en klassisk debutkamp, hvor at man sådan lidt er lidt shaky i det, eller hvad tænker du? Så jeg tror ikke, vi kan komme udenom, at jeg tror ikke, det er nemt som ung spiller at komme ind i en kamp, hvor vi på daværende tidspunkt er bagud, og i en presset situation som nu. Men jeg synes også, vi skal vende den om og så sige, okay, oddsene for, at vi overlever kontra og måske få spillet nogle af de spillere ind, som skal overtage efter nogle af dem, som vi forhåbentlig får solgt for ikke at levere kæmpe underskud næste år, også skal veje op. Så jeg synes, det er helt fint, at han kommer ind og får spilletid, og jeg synes, han viser noget energi og noget at gå på mod, og han tør at drive bolden, selvom han er ung. Og han, jeg håber da, at ham og hans bror, de får nogle minutter sammen, inden hans bror nok er væk til sommer, kunne jeg forestille mig. Altså det sjove er jo, han ligner jo hans storebror utrolig meget i forhold til statur, da også at han GG kom ind på holdet, der var han jo også en relativt klein knægt der. Det krævede lige en skadesperiode og en tur i styrkecenteret, så
mandede han så også op til at begynde at ligne en voksen mand der. Det var fedt. Det håber vi selvfølgelig også, Nicolai Skammergaard, men han er jo kun 17 år, så der er jo stadigvæk lidt at give af for ham. Det næste, det er, at Lasse Flø igen blev valgt til kampens spiller, og det er jo sket nogle gange i streg her efterhånden, Benjamin. Hvorfor er det, at Lasse Flø bliver man of the match? Altså, det plejer jo altid at være målscoreren, der ender med at få den der titel der. Hvad kan det være, at lige Lasse Flø, han skal til at det er en højre bak, der gør det? Lasse Flø, han viser noget af det, som vi gerne vil se, altså noget af den der opportunisme, som mange af de andre spillere mangler. Og så synes jeg bare generelt, at Lasse Flø, han har været den her sæsons helt store oplevelse. Altså, selv på nedrykningshold, så kan man finde nogle spillere, som blomstrer igennem, og Lasse Flø, han har jo taget en virkelig flot udvikling, siden han fik debut foråret sidste år. Mm-hmm. Han er jo en spiller, som er gennembrudsstærk, og jeg har hørt, at der er flere, der siger, jamen, hvis vi rykker ned, så er han en af de første, der bliver snuppet. Tror du også det, Benjamin? Nå, jeg tror lige, han mangler at bevise sig lidt mere på det her niveau. Altså, jeg tror, det her efterår, eller forår, det har nok gjort, at nogen har fået snuden op for ham, men jeg tror lige, han skal måske lige mere en halv sæson i første division. Vi kan i hvert fald godt bruge det, tænker jeg. Fordi jeg tænker, at vi kommer til at miste nogle spillere. Det er vigtigt, at vi har en eller anden form for kontinuitet, når vi skal ned. Og man kan også sige, at Lasse Flø er i den situation af, at han er jo ved at bide sig rigtig, rigtig godt fast. Og det resulterer jo i, at han får spilletid. Han er 20 år gammel på et Superliga-hold, og også selv hvis han får spilletid i første division, så får han jo spilletid på et første divisionshold, som jo unægteligt har ambitionen om, at de skal op i Superligaen igen. Så kan det være, at han kommer til at spille Superliga-fodbold igen som 22-årig. Det er der jo også noget potentiale i der. Men vi må se med den gode Lasse Flø. Vi håber i hvert fald ikke, at han stopper sin udvikling. Nå. Næste og sidste ugens nyhed, det var taget fra kampen af her i mandags mod Randers. Jeg var en tur på stadion, og det var 4.458 andre personer også. Og det er faktisk det laveste tilskuertal i den her sæson her. Martin, jamen, jeg ved godt, det var anden påskedag. Det blæste helt sindssygt meget, og det var koldt og sådan noget der. Vi ligger sidst i tabellen. Hvad tror du mest på, at grunden til, at vi har så få tilskuere i mandags? De dårlige resultater. Resultater? Ja, og det dårlige spil nok mere. Der er ikke rigtig de gange, man har håbet på, at man ligesom kunne se et eller andet, man kunne hænge sin hat på og sige, at nu er der et eller andet her, vi kan bygge videre på, eller et eller andet positivt at tage med fra en kamp eller sådan noget. Så har de gået ind og lavet nogle dårlige præstationer, og har ikke rigtig, altså, vi har snakket om det før, det der med, er der egentlig et tydeligt sted, hvor man faktisk kan se, at vi har fået skiftet træner, og er der noget, der går fremad i forhold til de tidligere træner, vi har haft i den her sæson, eller er vi lidt bare som status quo? Jeg synes, at den måde, de spiller på, og deres, sådan hele, altså ikke taktikken, men sådan hele, måden at spille på, den gør bare, at det er ikke ret seværdigt, og når de så samtidig ligger, som de gør, hvor de er 99,9% sikre på at rykke ned, så tror jeg, der er mange, der vælger hellere at gå ud og luge i haven, end at tage op på stadion. Det kunne være, at man skulle prøve at tage kontakt til Vejle Boldklub for at høre, om der var mange, der havde opsagt deres stadion sæsonkort her nu, når nu det er på månedlig basis, man betaler for det, om de simpelthen har set nedgang i det. Det tror jeg nu ikke. Jeg tror egentlig, folk de stadigvæk beholder det. De kommer bare ikke på stadion mere. Men når det så også er sagt, i forhold til, at jeg siger nu, at der var kun 4.459 tilskuere på stadion, så vil jeg dog gerne lige have lov til at have lidt positiv vinde her. Og det er faktisk, at de eneste hold, som har i snittet flere tilskuere end Vejle, det er AGF, Midtjylland, OB, Brøndby og FCK. Under os ligger altså Viborg, Sønderjyske, Randers, Silkeborg, Fredericia og Nordsjælland. Og som du sagde, Benjamin, her tidligere, inden da vi gik i gang med at optage, det er jo mesterskabshold, der ligger dernede. Kan vi være uenige, eller kan vi ikke godt blive enige om, at det er jo totalt uretfærdigt, det her?
Det så vi jo egentlig også sidste sæson og sæsonen før, hvor vi, selvom vi tabte, så blev folk ved med at komme på stadion, og det er jo fordi, at Vejle er en fodboldby. Vi kan også se lidt længere mod nord, mod Horsens. Altså det er deres mest sete kamp i sæsonen, det er 3.000. Lidt over 3.000, og så havde vi den her, som var vores mindst sete, som var 4.500. Så det er altså alligevel 50% mere end deres mindst sete kamp. De havde, jeg så også lige de spil her i weekenden, der havde de lidt over 1.000 tilskuere til en vigtig kamp mod Lyngby. Så altså, ja, det er sgu lidt ærgerligt, at også når med de positive vinde, vi så i sommer, hvor alt bare var rosenrødt, at det nu begynder at gå den her vej, men man kan jo håbe lidt, og jeg tror stadig, der vil komme tilskuere selv i første division, og når vi så får resultaterne der, så kan man håbe lidt, at det begynder at se lidt positivt ud på den front igen. Jamen altså, det er meget sjovt at spille i første division, ikke også, Martin? For der kan man rent faktisk vinde nogle kampe. Ja, bestemt. Jeg glæder mig da næsten helt lidt til at komme ned, hvor vi kan være det dominerende hold og se noget spændende fodbold. Ja, lige præcis. Det var ugens nyheder, som vi lige har været ind over her, og vi rykker videre til Randerskampen. Ham der, han er Gardinlis. Ham den anden, han hedder også Gardinlis. Det er alle sammen Gardinlis. Det må være sådan en familiehold. Ham der, han er Gardinlis. Ham den anden, han hedder også... Den kom lige på repeat der, det beklager jeg lige det her. Nå, men vi skal til at snakke om Randerskampen her. Det er jo en kamp, som det første, jeg lægger mærke til, da jeg ser startopstillingen, der tænker jeg, hvordan dunen sker der her, folkens? Jeg ser en opstilling, hvor at jeg ikke kan sådan blive helt klog på, hvad det egentlig er, fordi jeg sidder og kigger, er det som jeg er inde og kigger her lige nu, så jeg kan se, der er referat af det her, hvor der er nogen, der siger, at det var en 4-2-3-1, vi spillede. Jeg synes jo et eller andet sted, når jeg så kampen, så virkede det mere, at det var sådan en 5-2-2-1 opstilling, vi kørte. Men jeg vil gerne spørge dig, David, hvad var ligesom din største overraskelse, da du så startopstillingen her i mandags? Jamen, jeg havde det lidt ligesom dig. Jeg kunne ikke lige helt se mig ud af, om det var en femback med Christian Sørensen i midterforsvaret, eller hvordan vi ligesom skulle greje den. Da jeg så holdopstillingen, der spurgte du, hvad jeg var mest overrasket over. Ja, jeg spurgte, men jeg mest, hvad du var mest overrasket over, men også sådan generelt. Jeg tror, jeg er mest overrasket over, at vi igen på papiret går til kampen defensivt. Forstået som, at jeg stadig synes, at det er forkert at spille Gundelund på en defensiv midt sammen med Mike Vestergaard, da det hele bliver meget defensivt. Mm-hmm. Jeg synes, når vi starter sådan en som Jules er inde, og han kan spille 60 minutter, så vil jeg hellere have Duelund ind og spille sammen med ham faktisk. Og så skubbe Jules er ned på en, ja, hvad skal vi kalde det? Vi skal jo næsten kalde det en lidt mere regulær 8'er ved siden af 6'eren, så vi også kan angribe kampen lidt længere nede i banen. Så jeg synes, det hele bliver lidt defensivt, og det ærger mig lidt. Dog blev jeg også overrasket over, at Jules her var så offensiv i kampen, som han var, da jeg stadig mener, også kvad det andet, at han skal længere tilbage og modtage bolden for at drive den frem, og for at lave de afleveringer, vi godt ved, han kan. Ja, Gammelgaard bliver usynlig i formationen også. Ja, altså man kan sige, Jules er for mit vedkommende, han er jo en fænomenal presspiller, synes jeg jo. Men når han er så højt op på banen, og det andet hold spiller så offensivt, jamen så skal han presse bagfra. Og det virker mærkeligt. Altså det virker som om han nærmest skal falde i ryggen på modstanderen der. Det bliver en mærkelig ting. Martin, David, han luftede den lige hurtigt. Gammelgaard var anonym. Det er sjældent, vi ser ham, at han er så anonym der. Hvad sker der her, tænker du? At hvis jeg var et modstanderhold, der skulle møde VB, så ved jeg godt, hvem jeg vil fokusere på at lukke ned for. Jeg tror ikke, der er meget længere. De ved godt, at hvad det er, Vejle, de prøver at sætte ham op. Plus, at han har heller ikke den her typiske angriber og sigt efter i forhold til hans indlægsfod, når han skal ind og skabe det selv. Men altså i bund og grund, så tror jeg meget, at det er det Vejle har at skyde med, og det er forholdsvis nemt at lukke vores offensiv ned. Især
Og det er også tilbage til det her med Julsager, og i det hele taget den valg af startopstilling. Det er heller ikke meget, vi har at skyde med. Vi har mange skader, spillere, der ikke er ordentlig i form, og så man må også lidt spille med det, man har, og det er bare et kompromis, og så bliver det bare lidt helt godt. Kommer aldrig til at køre fuldstændig gnidningsfrit. Nej. Benjamin, vi ser Kamara på toppen. Det var jo ellers Duelund, der havde fået den plads. Hvorfor ser vi lige pludselig Kamara på toppen? Jamen, jeg tror, David var lidt inde på det, men det her med vores presspil. Jeg synes ikke, vores presspil har set så godt ud de sidste par kampe. Og det er jo nok noget at gøre med, at Duelund, han ikke er en presspiller. Og det så lidt bedre ud nu, når vi sådan, altså det ligner jo lidt, når vi forsvarede, det var en 4-4-2 med Julsager og Kamara helt foran, og det lagde et lidt anderledes pres på Randers. Når det så er sagt, så har jeg egentlig håbet lidt på at se Wahid Fagir på toppen. Altså nu når vi har haft en landsholdspause, og han trods alt fik et indhop mod OB, men han var jo så slet ikke i truppen, og det kunne man jo så godt undre sig over, hvorfor han ikke var. Ellers ved jeg ikke lige helt, hvad jeg skal sige. Altså Jules her, han virker lidt anonym også, synes jeg. Og det var netop også den der rolle. Jeg havde også gerne set ham lidt tilbage i banen, og ellers også igen med far for at gentage David, så synes jeg også 2 6'er, det er ikke lige, hvad jeg håber at se for Vejle. Ja, David? Jeg synes bare lige, at jeg vil komme med sådan et lille spørgsmål til jer andre. Eller, det er jo nærmere en konstatering, fordi at vi spiller, som om vi har alt at miste, men vi har absolut ingenting at miste. Så hvad du vil sige med kommentaren? Jamen, jeg vil egentlig spørge, hvad jeres take på det var. Fordi at det er det eneste, jeg ser. Jeg er fuldstændig enig. Det har været mit... Det har været sådan det, der er kendetegn foråret, synes jeg. Altså, vi har spillet, som om vi har været bange for at spille fodbold, og så når vi ser sådan et hold som Fredericia, der tager til parken, og som der spiller på den her måde, som jeg egentlig havde håbet, vi ville spille på. Altså sådan den positive udtryk, og jeg kan ikke rigtig se, hvad Nørgaard egentlig vil. Altså, det virker lidt fastlåst nogle gange. Og så møder vi sådan et Randershold, som også har en meget stram organisation, og så bliver det bare endnu mere fastlåst at se på, fordi det meget hen ad kampen faktisk ender med at blive på Randers præmisser, fordi de kommer foran og bare stiller sig ned og parerer. Jeg håber på et eller andet tidspunkt, og det kan jo godt være, at der skal til, at det bliver matematisk sikret, at vi er rykket ned, at vi kan slippe tøjlerne og bare spille fodbold. Fordi når vi kommer i første division, så er det jo netop, at så skal vi frem med banen. Så skal vi ikke... og der vil også være pres på, fordi vi skal op igen. Men altså, hvis vi sådan tager kampen her i, altså, ved halvleg skifter vi Gammelgaard ud, en kommer Bismarck Georgi, og efter 60 minutter, der kommer Enggaard ind i stedet for Vestergaard, Duelund kommer ind i stedet for Julsager, så længere hen, der kommer Tabatats ind i stedet for Kamara, og sidst kommer så Nicolas Gammelgaard ind i stedet for Tobias Bak her. Og man kan så sige, at i det 94. minut, der får vi så et straffe. Jeg synes igennem hele kampen, at jeg synes, dommeren var... Altså, jeg sad lidt og smågrine, for jeg synes, at dommeren var meget til Randers' fordel. Hvor at man så kan sige, til aller sidst, hvor vi får straffesparket. I og med, at jeg var på stadion, så kunne jeg ikke lige få lov til at se den i langsom gengivelse, så det var jeg tilbage og kigge på filmklippene bagefter. Men nu kommer mit kontroversielle spørgsmål. Er der straffe? Altså, nu sagde Høgh jo selv efter kampen, at han synes, der var straffe. Så når manden, der begår det, selv siger det, så tror jeg... Altså, jeg synes, der var klar straffe, må jeg sige. Der er en tydelig kontakt. Ja, David? Jeg synes faktisk, den er lidt blandet. Fordi jeg synes, han har rigtig meget retning ud mod baglinjen. Med potentiale for at få ingenting ud af chancen, hvilket gør den mindre strafbar. Det synes jeg, vi har set i andre situationer, hvor spillerne egentlig bevæger sig væk fra mål. Og at den så ikke bliver dømt på baggrund af det.
Ja. Jeg har svært ved, jeg sidder ikke og tænker, wow, det var et straffespark, da tacklingen kommer ind, før jeg så ser en peger på pletten og tænker, dejligt, 1 point. Men hvis det havde været i vores felt, at det der var sket, altså frispark til os i vores felt, så ville vi da have tænkt, klar frispark. Jeg synes ikke, der er noget at diskutere der. Jeg har set tyndere straffespark i hvert fald. Jamen det har jeg Martin? også, det er vi helt enige om. Martin, kom. Men altså, i bund og grund er det vel lige meget, om spillerne er på vej ud af feltet, er det ikke? Hvis det foregår i feltet, så er det vel straffespark. Det er jo lige meget, om han er på vej mod mål, eller på vej ud af feltet. Hvis det er inde i feltet, det er jo mere højs manglende, eller selvom han er rutineret, så der er et eller andet, der går galt for ham. Han skulle jo bare have ladt bolden net og blive ud, og så havde Bismarck nok ikke noget. Men jeg synes også, der er helt klart straffe. Jeg kan godt vælge at spørge, hvis det her nu var blevet begået i 66. 20. minut, havde det så været dømt? Det tror jeg ikke. Jeg synes, det ser meget, men altså, hvis Høgh han siger, at der er kontakt, jeg har så ikke lige set det interview der, men man har jo nogle gange set straffespark, hvor man sidder og tænker, okay, der skulle der være straffespark. Og jeg synes, det er meget, meget lidt kontakt, der er. Han brokker sig heller ikke Høgh. Altså man kan se på ham med det samme, at han ligger så fladt ned. Der er ingenting at komme efter. Nej, det har du nok ret i. Jeg synes, den er helt fin, det der straffespark. Altså, der er ingenting at komme efter. Men altså, det er jo fuldstændig lige meget. 1 point, det kan vi ikke bruge til en skid. Nej, det er kun for selvtillidens skyld her. Men Benjamin, jeg har sat dig lidt på en opgave. Vi skal jo have knust lidt i tallene for kampen af her. Hvad kan vi hænge vores hat på her, hvis vi skal være lidt positive? Jamen, jeg synes, et eller andet sted, så minder det jo lidt meget om OB-kampen. Altså, vi kommer bagud 1-0, og så får vi på en eller anden tilfældighed skrabet et point sammen alligevel, selvom det kan diskuteres, om det overhovedet. Altså, hvis Randers havde vundet, så var det jo ikke fordi, at nogen havde tænkt, at det var tyveri ved højlysdag. Nej. Men alligevel, så vi har jo bolden mere den her kamp, i forhold til OB-kampen, hvor det jo mere var OB, der sad på bolden. Men det har jo meget at gøre med, at jeg synes, at Randers, efter de scorer, så stiller de sig ned. Man kan se, i første halvleg, der er det mere 50-50 med boldbesiddelse, og i anden halvleg, der er vi oppe på 66%, og så er det jo os, der skal være de kreative. Apropos det at rykke ned i første division, så vil det jo nok være det kampbillede, vi kommer til at se meget af. Og jeg ved ikke, om det er banen eller sådan noget, men det er jo ikke fordi, jeg synes, vi var særlig gode med bolden. Jo, vi har en høj afleveringsprocent, men det er jo nok noget at gøre med, at Randers giver os den plads til at spille bolden rundt med. Ellers så skaber vi jo heller ikke så meget. Vi er igen nede på, vi har 47 angreb, og 7 af dem leder til et skud, hvor Randers har 23 angreb, og 10 af dem leder til et skud. Så altså, og jeg har lidt svært ved at se, hvilken spilmønstre, som det er, Nørgaard, han synes, at vi skal praktisere. Det er jo ikke fordi, jeg hørte et interview med ham efter kampen, at han gerne ser, at vi skal forbedre os lidt step by step. Altså i stedet for sådan, at en big bang, hvor vi bare, nu har vi en ny spillestil, så virker det til, at Nørgaard, han er meget sådan, vi lægger på lidt efter lidt. Og at han også ser de her forbedringer på træningsbanen. Men jeg har bare lidt svært ved at se, hvor det så er, at vi bliver bedre på banen i kampene. Fordi det er jo ikke fordi, at vi sidder og er fuldstændig blæst over sådan her præstation. Jeg synes faktisk, at det var en ret ringe præstation, vi leverer. Og jeg synes, at det også kun er fordi, at Randers også er ringe, at vi får et point med herfra. Så alt i alt, jeg tror egentlig, jeg står tilbage med sådan meget, i Mediano, der kaldte de det da de skulle evaluere kampen, de kaldte det et tamt fodboldhold på et tamt stadion. Nok lidt hårde ord, men det vil jeg nok også gå med til i den her situation. Jamen, det er jo lige præcis det, som vi måske kan ende ud i. Men Martin, ja, kom. Jamen, det er det, der er så frustrerende, og som vi jo har snakket om mange gange med den nye træner her, og som jeg også nævnte lidt før, at man kan egentlig godt acceptere en nedrykning, men man forstår ikke, hvorfor det er, at vi ikke bare enten... Altså en ting er, at man angriber alt og går fuldstændig balalaika nu og her, og ender med at måske tabe 3-4-0. Det er ikke det, jeg siger, man skal. Men at man ikke bare nu siger, nu har vi nogle gratis kampe eller mindre her til sidst, og både Mikkel nævnte det også lidt sidste gang, for at spille nogle af de unge spillere ind, som vi ved, der vil med ned,
lade være med at spille med de spillere, vi ved, vi ikke skal bruge, og så simpelthen allerede nu bare begynde at sige fra den ene dag til den anden, nu er det den nye spillestil, fordi så kan vi lige så godt udnytte de her kampe nu, til når vi så kommer ned i første division, og det tæller fra kamp 1 af, at så er vi mere klar, end vi vil være ved at fortsætte det her mærkelige åndedræts, bryst, eller hvad hedder sådan noget, kunstig åndedræt, det vil jeg prøve at sige. Og man mangler at se en spillestil. Nogle gange spiller vi 4-4-2, nogle gange spiller vi 5-3 et eller andet, og nogle gange er det en 5-2-2 og noget. Altså det virker sådan famlende, og man synes ikke rigtig, altså man kan ikke klandre spilleren for ikke at have energi, når man ser ikke, de slår op i banen, men det virker bare så uorganiseret, og som om de overhovedet ikke, altså man kan ikke se, som jeg også sagde før, hvad er det Claus han har kommet med af nye ting, hvor man siger, det er Claus, der har sat det præg der, så skal det lige være noget med dødbolde, men ellers synes jeg ikke rigtigt, man ser noget fremskridt. Det kunne lige så godt have været assistentræneren, der har trænet, eller Kielstrup, der har trænet, eller en eller anden, der har trænet. Mm-hmm. Alright. David? Ja, der er 2 ting, jeg hæfter mig ved i det, Martin siger. Hvis vi skal tage fat i måden at gribe kampen an på, så tror jeg måske lige så meget, det handler om, at man udmærket godt ved, at der bag linjerne bliver talt mere om første division, end de udadtil giver udtryk for. Og jeg tror simpelthen ikke, at Claus han vil afvige fra den plan og den taktik, han vil ikke for dagen, både på træningsbanen og til kampene, for at spillerne kan spille mere frit, når at han gerne vil gøre det samme i første division, fordi at det netop også bliver en svær første division. Altså der er mange gode hold med i første division næste år, det skal vi også huske. Så det er jo ikke selv sagt, at vi rykker op igen med det samme. Selvom at det er forventeligt. Og anden ting er, at jeg tror simpelthen, at den eneste grund til alle de formationsændringer, det er udelukkende på grund af, at vi ikke har nok spillere, der er klar på alle positionerne til at spille. Så for at få hver enkelt, eller i Claus' øjne, for at få hver enkelt spiller til at kunne yde deres max, så er han nødt til at ændre i formationen, for at det giver mening i forhold til de spillere, vi har klar til hver enkelt kamp. Mm-hmm. Det er i hvert fald mit take på det. Ja, jeg vil også sige, at med den mængde skadede spillere, vi har, altså bare for at nævne, Hitemi, Lauritsen, Jelle, AK ude nu, og så har vi alle de her småskader, Fakir og så videre, og så videre. Og Van Brygger, det er fandme svært så at være træner og så sige, jamen jeg tør jo ikke at sætte et hold, fordi at før han ved af det, så er det den næste spiller, der har glasben, der lige knækker et eller andet der. Martin? Altså man kan jo stadig godt holde ved spillestilen, selvom at der er nogle spillere, der bliver skadet. Hvis man virkelig skulle gå all in på det der, så skulle man jo bare sige, så går vi ned og henter lillebror Fagir og sætter op i angreb, hvis han gerne vil spille med en frontangriber på den måde, og så sige, at det er måske ikke den bedste spiller endnu, men vi spiller trods alt med vores taktik, og så hive simpelthen bare spiller ind på de positioner. Men det er heller ikke nødvendigvis det, jeg siger, vi skal. Jeg siger bare, jeg kan ikke rigtig se, hvad det han vil, og jeg mener stadig godt, at den måde, vi gør det nu her på, føler jeg jo udefra set som en meget glad amatør, eller sur amatør, ikke? At vi vinder noget på den tid, vi bruger nu her. Jeg føler, at når vi så kommer til første division, så står vi nærmest på status quo, og skal igen til ind og finde ud af, hvad er vores spillestil, hvem vil vi spille med, hvordan vil vi spille med spillere hvor, og hvordan og hvorledes. Så vi kan lige så godt udnytte de her kampe til at sige, det er det her, vi gerne vil. Mm-hmm. Og så må man spille med de spillere, der så kan på de forskellige positioner. Alright. Jamen, vi parkerer Randers-kampen og går videre til vores lille midtersegment, vi har. Fordi vores lille midtersegment her reflekterer faktisk lidt ind i kampen mod Randers, fordi det var nemlig banens tilstand. Den har også været diskuteret, både fordi at U21-landsholdet har spillet på stadionet, at græstæppet simpelthen var under al kritik. Og Benjamin, du og jeg, vi snakkede lidt omkring om, at der har også været en artikel om, at de træner på kunststofbanen oppe i parken, fordi at græsbanerne ikke er klar.
Altså, hvad altså, betyder det noget at spille på kunstgræs kontra almindelig græs? Altså, når det kommer et stykke, er de ikke ved at være så gode i kunststofbaner? Nej, det gør det ikke. Altså, vi kan jo se, at AGF, hver gang de spiller på en kunstgræsbane, så sparer de med vilje Nikolaj Poulsen, fordi det betyder noget for spillernes fysik. Og man kan jo sige, at der har været en hård vinter, men med alle de penge, der blev investeret i den hybridbane på Vejle Stadion, så burde vi forvente mere af den bane. Og det er noget, der hæmmer vores spil. Jeg kan ikke forestille mig, at vi gerne vil spille sådan en gang mudder engelsk 90'er spil, som den her sådan bane ligger op til. Jeg ser mere, at vi skal spille et boldspillende hold, og det kræver jo, at vi har en bane, der passer til det. Mm-hmm. Og at vi så samtidig ved siden af træner på kunstgræsbane, altså et helt andet underlag, end der, hvor vi spiller kamp. Men det er altså virkelig under al kritik, og så kan det kan jo være, at der er nogen, det er den her vinter, og ja, jeg ved ikke helt, hvad de andre hold gør, men jeg kan ikke forestille mig, at det er det samme, der sker der. Mm. David? De siger jo i optakten om banen, at VB har søgt dispensation 2 gange for at spille på udholdets hjemmebane, men med afslag begge gange. Og ja, det hjælper jo ikke situationen. Jeg forstår godt, at man er nødt til at holde sig til det, der ligesom er planlagt. Også for, der kan jo også være lidt i forhold til fansenes skyld, i forhold til, at kunne jeg forestille mig, at folk generelt måske har lagt lidt planer for, at okay, vi skal på stadion, og det har man måske ikke regnet med, at det skulle være i, nu er jeg nødt til at tage Randers som eksempel, fordi det er Randers-kampen, men at man måske ikke lige havde regnet med, at man skulle til Randers og spille. Jeg er helt enig med Benjamin i, at når der er offret så mange penge på den bane, så skal der også bare være styr på det. Og det kan jo ikke overraske nogen, at jeg ved godt, at vinteren har været lang, men at den er så hård. Jo, det overrasker, fordi det er den hårdeste vinter, vi har haft i lang tid, men det er jo ikke noget, der ændrer præmisserne gevaldigt, kunne jeg ikke forestille mig. Alright. Ja. Hvad siger du, Benjamin? Jamen, altså, det er jo bare noget, og man har jo sagt det før, at man forstår ikke, hvordan banerne i England kan se så fine ud, eller i Tyskland kan se så fine ud, når banerne i Danmark skal se ud, som de gør. Altså, vi er jo ikke det. Jeg kan også huske, at vi spillede i Randers for elendig bane, det var derovre. Men når vi investerer, og det var, jeg læste et eller andet sted, det var vist over 5 millioner, vi havde investeret i den hybridbane, og det er jo 6 millioner. Ja. Og det er jo 2 Tobias Bak, vi kunne få der. Men det er jo lige før, at det ikke var det værd, og altså, at vi lige så godt kunne have ladt være. Jeg kan ikke forestille mig en værre bane i hvert fald, selv hvis vi ikke spiller på hybrid. Jeg håber i hvert fald på, at jeg tænker til næste sæson, i og med, at der jo er VM, så er der jo en dejlig lang pause til stadionet, så det må vi håbe hen over sommeren, at den kan få lov til at restituere ordentligt, og så når vi kommer til første division, at det bliver gjort ordentligt der. Der skal vi så til gengæld ved anden kamp der, er det på udebane et eller andet sted, og vi kan jo så håbe på, at OB stadigvæk er der, og Esbjerg stadigvæk er der, og Horsens måske stadigvæk er der, så der er nogenlunde bane, og det ikke hele tiden skal foregå på en eller anden pløjemark ved Ølgod, eller noget af den stil der. Det er så ikke Ølgod, de er så ikke i første division, men I forstår, hvad jeg mener, det kommer til at være hårde ting. Næste emne i vores midtersnak, det er, at Tønder inden kampen mod Randers udtaler, at der bliver ikke skruet ned på spillerbudgettet her for næste år. Jamen, så kan man jo sidde og klappe i sine hænder og sige, juhu, det bliver skide godt, men hvad betyder egentlig så noget, Martin, at hvad skal vi lægge i, at han siger, jamen, der bliver ikke skruet ned på spillerbudgettet? Betyder det, at vi skal ud og hente 15 nye spillere, eller at der er penge til at hente en bak mere, og hvis der også var noget med, at man skulle have nogle penge fra Christian Sørensen, jamen, så begynder der efterhånden at være nogle millioner at rute med. Altså, det er ikke fordi, jeg sådan skal lyde negativt i alt, hvad jeg siger, men jeg synes godt nok mange gange igennem min VB-fan-karriere har hørt sportsdirektører og lignende været ude og sige, at
nu kommer der bare knald på, nu skal I bare se, vi kan det ene og det andet og det tredje, og så sker der bare en våd brud. Så altså, jeg vil gerne lige se det, før at jeg ser det. Henrik Tønder er jo normalt en, der er rigtig god til at komme med politikersvar, så man kan sige, på en eller anden måde er det jo faktisk rimelig offensivt meldt ud, at han ikke bare siger en masse uden at sige noget. Så jeg håber da, og man kan sige, at de har jo hele tiden snakket om, at de lidt havde budgetteret med, at vi skulle have været i første division den her sæson, så man må gå ud fra, at hele setupet er lavt til det, men skrue ned for budgettet, altså det kan jo drejes på mange måder, så det er jo klart, at vi kommer til at miste en del spillere, både af alderdom og leje og ting og sager, så selvfølgelig skal vi ud og finde nogle spillere, men jeg tror ikke, det er fordi, de kommer til at gå Horsens amok. Alright. David? At beholde spillerbudgettet kan jo også bare betyde, at vi beholder nogle af de løntunge spillere, vi allerede har nu, kunne jeg forestille mig. Mm-hmm. Men som Martin siger, at der er nogle spillere, som skal ud af truppen. Jeg ser flere spillere, der skal ud af truppen på en endt lejeaftale og et salg en alderdom, faktisk. Mm-hmm. Okay. Benjamin, havde du en kommentar? Ja, altså nu siger Tønder jo godt nok, at vi beholder spillerbudgettet, men det betyder ikke nødvendigvis, at vi så kommer til at have det bedste eller det anden bedste spillerbudget i første division. Vi skal huske på, Horsens, de ligger jo nok, man siger, at de har et spillerbudget, der svarer til 6. pladsen i Superligaen, og så er der også OB, som nok også godt kan sige, at de har et spillerbudget på Superliga-niveau, selvom det nok ikke går dem så godt. Så det spændende, det bliver jo den sportslige målsætning. Altså, er det oprykning? Det kan jeg næsten ikke forestille mig andet, når han spiller sådan ud med spillerbudgettet, fordi fortsætter vi med det her spillerbudget, så vil vi anlade lige havne med et underskud, der kan mærkes. Nu så vi, at vi havde 3,5 millioner i underskud med det her nuværende spillerbudget for den her sæson, eller for sidste år hedder det. Og det vil jo være endnu større i første division, med de samme udgifter, og med færre indtægter, som vi skal regne med. Alright. Jamen, vi kan ikke gøre andet, end at vi tager den her snak op igen senere på sæsonen, når vi ved, om vi er købt eller solgt til næste sæson. Men vi skal se et lille smut fremad mod den næste kamp, vi skal spille. Vi har stadigvæk ikke fået lavet en Fredericia-skiller, det beklager vi meget, kære lyttere. Men ikke desto mindre, så er det Fredericia, vi skal til at snakke om. Og inden vi lige går i gang med det, så skal der selvfølgelig lyde en stor tak til vores sponsorer, bredstenbiobrændsel.dk og Estate Bolig Vejle for at støtte os. Fredericia kommer til det her med et nederlag på 0-1 til OB i allersidste spilleminut. Og man kan tænke, sådan, de har tabt. Men altså, jeg så den kamp, som Fredericia spillede mod OB, og jeg tænkte ikke, dem tager vi lige og klapper sammen i en kuffert, og så sender vi dem ellers bare sydpå igen der. Hvad er det, vi skal håbe på her, David, tænker du, i sådan en kedelig mandagskamp? Ja, altså, jeg synes jo, der er en, der er nødt til at gå til træningen og så sige, gutter, det er sidste chance. Det er nu eller aldrig. Michael Carrick ud at sige, spil, som I kender det, og som I ved, I skal spille, og hygge jer. Ha' det sjovt med at spille, fordi det ser sgu ikke ud, som om der er nogle af de spillere, der synes, det er sjovt. Grib den lidt upragmatisk til. Vi skal simpelthen have 8 angriber på banen, og så tager vi den derfra. Så må forsvaret bestå af 3 spillere. Eller 2 spillere. Ja, Benjamin, hvad tænker du? Hvad bliver det for en kamp? Jamen, det er jo også lidt i forlængelse af det, David siger. Så er jeg sgu bange for, at vi ser lidt det samme, vi har set tidligere. At nogle spillere, der tænker, shit, man, vi rykker ned, hvis vi taber. Og det er jo egentlig også lidt det, der er tilfældet. Altså, der er meget på spil. Det er sidste chance. Men jeg forestiller mig egentlig lidt en lige kamp. Det håber jeg i hvert fald, fordi vi bør kunne matche Fredericia på papiret, spiller for spiller. Og vi har også set
ja, det var i hvert fald, vi havde ikke en særlig lige første halvleg sidst vi mødte dem, men ellers så har det generelt været 2 lige kampe, sådan hvis man tager hele kampen mod Fredericia. Og det, med den her lokalopgørsstemning, så håber jeg også, det er noget af det, vi får at se. Mm-hmm. Hvad tænker du, Martin? Overgår du det nærmest? Ja, altså jeg kommer til at se kampen ligegyldigt hvad. Og jeg tror også sagtens, vi kan spille med. Jeg synes jo ikke, vi sådan har været helt ude af nogle af kampene endnu, men det er jo lidt opgivende, fordi ikke engang næsten en sejr, den vil kunne nærmest tænde et håb. Vi er jo fandme så langt bagefter, det er mere eller mindre slut. Så vi er lidt tilbage igen i det her med, skal man prøve at så fyre nogle af nogle unge ind og noget, men altså de får heller ikke noget af at komme ind og så få en ordentlig en på Sinkedusen, men jeg ved ikke, hvordan man skal gribe det an. Jeg håber bare, der, som I og andre også snakker om, at man fornemmer lidt mere en lyst til at spille, og faktisk rent faktisk være med i den her kamp, og så hellere prøve at gå efter sejren, og så er det godt være, at man taber 1-0 eller 2-0, og så må det være sådan, men den her forsigtige tilgang til det er ved at være irriterende at kigge på, når vi ligger, hvor vi gør. Det var jo lidt det, Kielstrup han jo kunne få ud af den i slutningen af sidste sæson, hvor man også blev med at tænke, at det var eksamener hver eneste gang, og alligevel så de virkede bare meget mere friske og klar, og turde tage chancer, og var ikke bange for at lave fejl. Det var en helt anden måde, de gik på banen, hvor man igen var sådan lidt, det kan godt være, at de går ind og taber, men til gengæld så har de lagt blod, sved og støvler og alting ud på banen. Og ja, som jeg sagde før, det er ikke fordi, jeg siger noget imod deres attitude. Jeg synes faktisk, at de holder hovedet rimelig højt i forhold til, hvor de står i lort til halsen, men der er ikke den samme tænding på, som der var under Kielstrup, da han var træner. Nej. Man kan sige, sidst, at vi var på Fredericia Stadion, der var du og jeg der jo, David. Var du en der egentlig også, Benjamin? Jo, det var en meget god fornøjelse. Det var nemlig lige præcis kampen, hvor det var, at at vandet ved Fredericia, det gik nærmest ind over voldene ind til stadion der. Så David, der så vi en kamp, der havde vi en spiller, så Amin Xhaka på banen, vi havde Tobias Lauritsen, han var med i den kamp også. Det var en kamp, hvor Duelund var på den offensive midt, og Juelsager var på en defensiv midt-agtig. Altså, hvad tror du, det bliver bedre den her gang? Vejret eller spillet? Du vælger. Jeg håber på, at vejret bliver bedre. Jeg regner med at skutte ned. Selvfølgelig, nu når det er så tæt på. Mm-hmm. Jeg er sgu bange for, at alle spillere er i sumpen, og at det er svært at komme op igen. Jeg har svært ved at kunne gennemskue, hvordan vi skal gribe kampen an, for at være helt ærligt. Udover at vi bare skal ud og spille for lysten, og ikke have den der... det er svært ikke at have en tyngende... Ja, hvad siger man? At man ikke har en tung hat på, i forhold til, hvor vi ligger hen og sådan nogle ting, men jeg tror også bare, at vi skal huske, at alt kan ske. Ja, det er sort, og det ser meget sort ud. Men alt kan stadig ske, hvis vi går ind og slår dem på de første 15-20 minutter, og virkelig viser dem, hey, her kommer vi. Vil de også automatisk få en mere defensiv tilgang til det, og der er bare ikke mange hold, der har været inde og trykke til Fredericia fra start af. Vi taber jo kampen på hjemmebane på 20 dårlige minutter, og ellers så ser vi jo, hvad vores hold kan i anden halvleg. Havde kampen varet 10 minutter mere, kunne vi lige så godt have vundet. Altså, så jeg tror ikke, der skal mere til, end at vi går ind og viser, hvad vi kan. Alright. Benjamin, havde du en kommentar, eller hvordan var det? Ja, det var egentlig bare lige der, hvor du læste den seneste startopstilling op mod Fredericia. Det var faktisk den seneste gang, at både Duelund og Juelsager startede på banen på samme tid. Altså startede inde på samme tid. Det er også lidt tankevækkende. Altså det er jo to af vores mest, hvad skal man sige, det er nok vores kreative spillere i hvert fald, i forhold til at skulle skabe chancer, og siger lidt om den skadesituation, vi har haft. Det kunne noget egentlig gemt den til startopstillingen, som vi nok skal tale om, at det er nok, altså den her fakt, at det kunne være fedt at se dem fra start igen. Ja.
Jamen ved du hvad, Benjamin? Lad det være skiller-melodien til, at vi skal prøve at snakke startopstillingen der. Og jeg synes det næsten, at når du nu har åbnet ballet, så kan du næsten også få lov til at gribe den anden der. Du kan få lov til at være kreativ med startopstillingen. Ja, jamen hvis vi skal starte nedefra, så er Vikic på mål, og så tænker jeg den samme bagkæde som sidst, mere i form af mangel på bedre. Altså jeg tænker, Flø, det er indiskutabelt, men så har vi også Lasse Nielsen og, Lund, mere i mangel på bedre, altså vi ikke rigtig har nogen andre, vi kan bruge der. Christian Sørensen, jeg ved ikke lige med Tabatatse, om han kan holde til en hel kamp endnu, men ellers så er Christian Sørensen også, han spiller så lidt op mod Randers i hvert fald, synes jeg. En stabil kamp, og havde også den der clearing der på linjen. Ellers så har vi på midten Vestergaard, og så håber jeg ved ikke om det bliver for offensivt, men det kunne være fedt at se både Julesær og Duelund derinde. Mm-hmm. Og så helt fremme Gammelgaard og Tobias Bak på kanterne, og så hvis han bliver klar, altså jeg ved ikke om det var sygdom, eller hvad det var for Gia ikke var med for, men hvis det var det, så håber jeg at se ham i angrebet, ellers må det jo så blive Kammerat. Mm-hmm. Alright. Jamen, Martin, så er du at lægge dit hoved på blokken? Nej. Nå, okay. Der er så mange skader og spillere frem og tilbage ud af en startopstilling og formationsændring og sådan noget, så jeg tænker, det er lidt som at sidde og kaste en bold op i luften og se, hvor den lander. Så det får jeg ikke rigtig noget ud af at sidde og gætte på. Alright, og der er heller ikke en spiller, du har heller ikke en spiller, du vil ønske, du ser på banen? Jeg synes jo Bak har i mange kampene jo været virkelig iøjnefaldende. Så synes jeg, at de sidste par kampe, han har været sådan faldet lidt ud, og det samme også lidt med Gammelgaard. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes, Kammerat, han var måske sådan okay på nogle områder, men blev også lukket lidt ned, og det er nok, altså af seværdige spillere, synes jeg ikke, vi har super meget spændende lige nu. Så skulle man prøve med de to afrikanere, Bismarck og Kammerat op foran, og så se, om de kunne lave noget spektakel ved at ligge og løbe ind og ud af deres forsvar, og gøre dem forvirret, men det kræver også, at vi har nogen, der kan sætte dem op, og ikke for meget ud over kanterne og høje indlæg, fordi det er de ikke til, og sådan noget, så vi er ude i en masse gæt og formationer, og også hvordan spiller Fredericia, og nu har de også fået en dygtig angriber, som vi også skal passe på, og sådan noget, så det er vel, jeg synes, det vil være for meget gætværk. Ja, alright. David, tør vi at rulle bolden over til dig, eller er du lige så lyssky, som Martin han er? Jeg tror, vi stiller op på præcis samme måde, som vi gør med Randers. Som i en til en? Håber det, ja. Dog synes jeg, at vi er nødt til at skubbe... jeg ved jo ikke engang, hvad man skal kalde det. Altså, Gammelgaard og Bak spiller jo lige så meget tier i den kamp, der er bare på hver sin side. Jeg vil hellere skubbe Julesager op, eller ikke skubbe ham op, trække ham lidt tilbage, så han ligger på den offensive midt, og så skubbe de to offensive midt op som kanter, og så have Kammerat til at ligge lidt længere fremme, og gribe det an på den måde, men jeg tror ikke, han gør de store ændringer. Jeg håber, at vi ser Julesager og Duelund sammen. Mm-hmm. Da jeg generelt bare husker spillet som bedre, da det var. Men det er jo svært, når den ene er skadet, og den anden var skadet, da den anden ikke var. Ja. Mm-hmm. Også efter Fredericia-kampen, der slog Duelund sig jo, og var ude i flere kampe på grund af det der. Så ja, jeg håber, at det er den eneste ændring, der sker. Der er nok nogen, der vil vende sig i graven, når jeg siger det, men Julesager ned i stedet for Gundelund, og så skubber vi Julesager en lille smule frem, og så lægger vi Duelund foran dem. Alright, vi skal simpelthen bare have noget kreativt spil på banen. Ikke mere defensiv pisfodbold. Nu skal de bare hygge sig. Det er fandme noget. Som du selv sagde, så Julesager er virkelig en dygtig presspiller, så det er jo ikke, fordi vi kommer til at miste et pres dernede. Jeg synes ikke, det lyder dumt, det der. Overhovedet ikke. Men jeg kunne også godt se det der med at lige have ham ved siden af Vestergaard, og så Vestergaard agerer, altså ultimativ ankermand, men så Julesager som den her pressende spiller, der går ind og irriterende på dem. Og det er sjovt, for jeg kan jo huske, at i sidste sæson,
Var det Kvistgården, der var i Brøndby sidste sæson, eller var det forrige sæson? Det var sidste sæson. Det var sidste sæson. For jeg kan huske en kamp mod Brøndby, hvor det er, at Gundelund, det virkede som om, han bare havde fået at vide, ham der er Kvistgården, ham skal du bare hænge i haserne af hele tiden. Og det gjorde han, og det var også den kamp, hvor han landede om på drikkedunkasten og sådan noget der. Altså, og jeg synes virkelig, at Gundelund var god der. Altså, han var en fantastisk presspiller, fantastisk ankermand for det. Det mangler vi at se. Det mangler vi at se. Nå, vi har været igennem diverse emner her nu. Vi har snakket lidt om, hvad der ugen han har budt på. Vi har snakket om 1-1-kampen mod Randers. Vi har også snakket lidt om banens tilstand, og vi håber ved Gud, den bliver bedre her, der kan få det ro. Og så har vi snakket lidt om Tønder, der har snakket om, hvad den spillerbudget skal være. Og til sidst har vi snakket om Fredericia-kampen her. Det blev til dagens afsnit, kære lytter ud. Så tusind tak til David, fordi du havde lyst til at være med i dag. Det var en fornøjelse som altid. Tak til dig, Martin. Selv tak. Det var hyggeligt. Tak til dig, Benjamin. Selv tak. Og til alle jer lytter derude, Viva Vejle. Du har lyttet til podcasten Viva Vejle. Tak fordi du lyttede med. Vi høres ved i næste uge. For byen, for holdet, for historien.